Skal vi lige... Det gik godt, den gang vi var på den linje. Det gjorde det. Der vandt vi. Så. Det er rigtigt. Hvordan kom vi herind? Nå, her er der en der. Og der står en der. Vi kan sgu... Det er Garpe! Det var ham, jeg skød sidst også. Ja. Hey. Garpe. Kommer en morfar. En morfar. Hvor blev morfaren af? Åh! Oh. Åh, oh. Slap af, det gjorde en alder. Han står lige der, har du set ham? Ved det hvor der? Ja. Ej, det er oh, det var godt det der. Thank you for... Åh, oh, der er en, der har en strække inde i den lille grå. Er det? Det er det sgu. Jeg skal bare lige vente på, at den idioten kommer ud. Går nok under hest, du skyder den, så. Jeg skal altså have fundet noget liv. Bare så ud med dig, dit pækbro. Jeg får lige kørt op. Det skal der sikkert ikke noget ved. Hvad så, Marty? Han er død? Hey! Fedt! Nu kan jeg ikke komme ud. Nå. Nu vil jeg da køre op og tage A3 eller A1, så. Ja. Ja. Man, det er lige meget. Så det er... Hov, skyd ham der, skyd ham der. Der er recon der, der er recon der. Fuck. Bagfra. Er du død? Nej, jeg er stadig. Hvor er der noget her? Jamen, let's go. Yeah! Han sidder derinde i morgen. Oh shit, bag os. Bag os? Ja, der var et eller andet, der ramte mig. Jeg er næsten død. Gud for den sniper. Jeg er lige ved, jeg løber bare ind i mit. Der er en herinde. Pis! Ah! Shit, man. Det var en af vores. Der er også en inde i laden. Jeg er ikke død endnu. Vi er to mod en herinde. Er du død? Ja. Pis! Ikke døden. Åh, han... De dræbte hinanden! Åh, oh, jeg vil have hans køb. Jeg vil have hans køb. Jeg vil have den der. Tyskogøben. Tyskogøben. Den kan jeg ikke finde. Nej, nu er der en mere herinde. Kan vi have 43? Nej. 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 Det er forfærdeligt, det her. Jeg dør. Er du langt væk? Ja. Siger du ja? Det er de to. De er to mod en. En mod en. Nej! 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 Ja! Oh my god, de skal ikke spille det spil her, de er verdens dårligste. Wow, what up, man? Hold kæft, hvor er det fedt. Ej, woohoo. Hvor så er simpelthen huset med en sniper-rifle.
men det var, de havde også selv rifler, dem der. Altså, der var ikke en, der havde en SMG eller noget som helst, vel? Nej, de der kommer flere, der kommer. Oh. Oj, fuck! Ej, oh, han fik jeg! Oh my god. I'm invisible! Nå, tager det lige lidt liv nu. Yes, altså. Woohoo! Yeah! Fucking bikes. I don't care. Det gik sgu ikke særlig godt. Du yeah, mand, du må hjælpe. Der er ikke flere tilbage. Nej. De er for tøv. Hold kæft. Skal jeg lige en nuke her også? Hey bitches. Jeg nåede lige at få en horn. Nuke skriver han så. Ha ha ha.